Mit navn er Henrik Bertelsen. Jeg får lov til at være mødeleder på den her session, vi skal have nu, som handler om naturværdier i randzonerne. Først vil Annette Boksgaard Petersen, som er biolog ved Aarhus Universitet, fortælle lidt om, hvilken effekt vi kan forvente af randzonerne på naturen og ude i vandmiljøet. Og bagefter der vil jeg sige landmanden med mere, Niels Clemmensen, fortælle lidt om, hvad vi så selv kan få til at ske, blandt andet ved at skabe adgang ude i randzonerne. Efter vi har hørt de her to indlæg, så er der mulighed for spørgsmål. Og jeg er blevet bedt om at sige til jer, at da det her er en af de sessioner, som bliver optaget, så vil vi meget gerne have, at I rejser jer op og siger jeres navn, når I efterfølgende stiller spørgsmål. Men lad os gå i gang. Og Annette, det er dig, der begynder. Værsgo. Ja, tak. Ja, allerførst vil jeg sige tak, fordi jeg blev inviteret til at komme i dag og fortælle om naturen. Naturen, den vi kan forvente at få, i randzonemiljøet. Her skelner vi lidt i titlen mellem naturen på land og naturen i vandmiljøet. Vandmiljø er der jo også natur, så jeg vil selvfølgelig fokusere lidt på naturen begge steder. Jeg har imidlertid valgt i den her afgrænsning tid at fokusere meget på naturen på land, fordi det er der har været rigtig meget debat. Vi er ikke i tvivl om, at vi får nogle gunstige og gavnlige effekter på naturen i vand, men man har diskuteret lidt mere om, hvad det vi kan forvente på land. Det vil jeg fokusere mest på. Så har jeg også lige nævnt min medforfatter her på den første slide. Men jeg er altså seniorforsker på Aarhus Universitet og sidder i Institut for Bioscience. Først der vil jeg lige igen definere, det har I måske hørt tidligere i den her plantekongres, hvad er en randzone? Jeg vil ikke gøre så meget ud af den forvaltningsmæssige definition, den tror jeg I kender, de 10 meter, der skal lægges ud langs søer og vandløb. Imidlertid så vil jeg tale lidt om den biologiske, og det interessante er jo, at en biologisk randzone er jo meget interessant, fordi vi ofte i sådan en økoton, kalder vi det også, faktisk har rigtig mange arter, som repræsenterer eller kommer lidt fra begge miljøer, det vil sige både fra det våde miljø og fra det tørre miljø, som så på en eller anden måde kan mødes i den her randzone, fordi der er en større og mere varieret udbud af levesteder ofte. Så ofte forbinder vi randzoner med at være meget artsrige biotoper. Det er så ikke absolut randzone langs vores vandløb eller de kommende randzoner, men mere randzoner også for eksempel i skovbryn og så videre, hvor vi har, hvad kan man sige, mere uberørt natur til stede. En anden vigtig ting også at nævne her, det er, at randzonerne kan være meget vigtige som spredningskorridorer, fordi de er ubrudte. Så hvis man har ubrudte korridorer, så er det faktisk der igennem arter kan sprede sig. Dyrearter er selvfølgelig på mange måder lettere ved at sprede sig end mange plantearter, men for mange plantearter vil det virkelig afhænge af, at der ikke er for langt mellem de her naturlige levesteder, og derfor er randzoner vigtige. Det her med, hvilken natur kan vi så vente at få i de her randzoner, som I også ved, så er der åbnet op for forskellige muligheder i de her kommende randzoner. Der kan dyrkes græs. Der kan også foretages en jordbearbejdning, i hvert fald én gang. Der kan lægges om. Hvis man laver vandløbsvedligehold, så kan man det, man graver op fra vandløbet, de planter og det sediment, der må være der, det kan man også få lov at lægge op. Det må så godt pløjes ned. Så man kan sige, at der er rigtig mange ting, man faktisk godt må i de her randzoner. Det, man ikke må, det er, at man må ikke gødske, man må ikke sprøjte, og man må så også kunne jordbearbejde, som sagt, hvis det er, fordi man har noget materiale fra vandløbet i forbindelse med en vedligehold, som man skal have pløjet ned i jorden. Men det er klart, at de her rammer, om man vælger at have vedvarende græs, om man vælger at lade det gro op, om man vælger at lave høslet, det betyder jo alt sammen noget for, hvilke muligheder naturen har for at udfolde sig. Så man kan sige, det er ligesom de overordnede rammer, som naturen har mulighed for at udfolde sig indenfor. I min afgrænsning her, så har jeg så valgt at sige, jamen, hvad kan vi forvente i de her randzoner? Jamen der kan vi kigge lidt. Vi har desværre ikke, kan man sige, allerede udlagte randzoner, hvor vi har haft mulighed for over tid at lave en overvågning, se hvilken natur er kommet. Jeg kan sige, vi har et meget stort videnshul her, det er rigtig ærgerligt. Også at de randzoner, der bliver udlagt, der er ikke planlagt, at der skal laves nogen egentlig overvågning af, hvilken natur kommer. Det synes jeg som forsker er meget ærgerligt, fordi det er selvfølgelig, når vi har eksakt viden, at vi kan dokumentere en egentlig udvikling. Så meget af det, jeg taler om i dag, det er mere hypotetisk. Det er, hvad jeg forventer med den viden, jeg har som biolog.
Men jeg vil ønske, at der var tiltag i retning af, at vi faktisk gik ud og overvågede, hvad der kom, så vi om 10 år kan sige, jamen det er det, man faktisk får i en randzone. Det er det, der sker, når man gør sådan og sådan og sådan. Men jeg vil altså tage udgangspunkt i, hvad natur har vi i eksisterende randzoner, og så bruge det til at kunne forudsige lidt, hvad kan vi forvente i de kommende randzoner. Så vil jeg også sige og snakke lidt om, jamen hvis vi så gør nogle særlige tiltag, så kan vi måske forvente noget andet, vi kan måske forvente noget mere biodiversitet. Og så vil jeg tale lidt om fremtidens randzoner. Jeg ved godt, det ikke er specielt relevant nu at tale om træer i randzoner, men måske kommer der en dag, hvor man også åbner over for træer, og der vil jeg komme lidt ind på, hvilke fordele der kan være knyttet til faktisk at tillade trævækst i randzonerne. Ja. Allerførst så vil jeg gerne slå fast, at etableringen af de her randzoner, det er rigtig godt for naturen. Der har været stillet mange spørgsmål omkring det. Men der er især to gode grunde til, at det er rigtig godt for naturen. Og det er nummer et og nummer fire af de her fire ting, jeg har listet op her. Det er, at naturen mangler plads. Og den anden ting, det er, at naturen er meget splittet. Findes i meget små områder, meget fragmenteret. Det, de her randzoner kan, det er, at de kan tilbyde nogle korridorer i landskabet, som er grønne. Og det vender jeg tilbage til. Så har jeg så også skrevet, at nogle af de andre udfordringer, som naturen også har i Danmark, det er, at der er for mange næringsstoffer, og der er for lidt vand. Og umiddelbart, der kan man sige, at randzonerne er måske ikke der, hvor vi kommer de problemer til livs. Det kræver i hvert fald, at det er noget, man vil, og at det er noget, man arbejder for. Men at naturen mangler plads, det er noget af det, der har været sagt ofte, og som vi har, hvad kan man sige, rigtig dokumenteret viden for, når vi kigger på især den våde natur. Der har jeg i den her slide vist Odense Å oplandet dernederst til højre. Og der har vi lavet en kvantificering af, hvor meget den våde natur fylder i Odense Å oplandet. Vi har kigget på de høje målbordskort fra omkring der midten af 1800-tallet, og så har vi så kigget på det kortgrundlag, vi har i dag, og så har vi så kigget på, jamen, hvor meget fylder den her våde natur så. Og hvis I kigger på den nederste, det jeg kalder vådområde i 50 meter buffer, det kan I så sige, det er endnu bredere end vores randzoner er tænkt. Men hvis I kigger på det, så kan I se, der har vi faktisk haft en reduktion på 70%. Så det er klart, når vores biologiske mangfoldighed er i tilbagegang, når vi mister arter, og rigtig mange og rigtig hurtigt, så er det selvfølgelig fordi, at vi mister deres levesteder. Arterne kræver steder, de kan udfolde sig, de kan være, og hvis vi ikke har de steder, jamen så går de tilbage. Så det er ikke overraskende. Tallet er stort i midlertid. 70%, det er rigtig meget. Og det kan vi også se, hvis vi kigger på det samlede areal med vandløb, og tænker på den våde natur, jamen så er det faktisk også næsten sket en halvering af levesteder for den våde natur. Så naturen mangler plads i Danmark, og det er inden for en relativt kort årrække, at det er gået pænt hurtigt tilbage med, hvad kan man sige, arealet, hvor naturen kan udfolde sig. Den anden ting, som jeg sagde, randzoner vil være rigtig gode for, og hvorfor de er gode for naturen, det er, at de kan skabe sammenhængende natur. Det har jeg forsøgt at illustrere med den her lille figur, jeg har snuppet, hvor I kan se, at det grønne, det kan være nogle naturlige habitater, hvor vi måske har en pæn høj rigdom af arter. Og så har vi så den her gule korridor imellem, det er så randzonen, de kommende randzoner, hvor vi så har mulighed for, at der kan ske en spredning af arter imellem. Og det er, kan man sige, rigtig godt at lave sammenhængende natur. Så vil jeg tilbage til de fire spørgsmål, jeg formulerede i starten. Hvilken natur har vi i de eksisterende randzoner som den første ting? Og der har vi lavet sådan en arealopgørelse, ud fra vores overvågningsdata fra Novana, det nationale overvågningsprogram for ferskvand, hvor vi har kigget lidt på, jamen, hvad er det for noget natur, vi har derude. I kan se, jeg har sat tre billeder ind af nogle randzoner eller nogle vandløbsnære arealer. Og det er typisk sådan nogle arealer, der har været under lupen her. Det er i alt 454 arealer, der er udvalgt og der er blevet kigget på. Og hvis I kigger på, hvad for noget natur, vi så har derude, jamen så er det meget. Man kan sige, nu har jeg brugt nogle botaniske termer her. Det er kulturæng, det er næringsrig højstavde, og så er det noget fugt ind, noget brakmark og noget tør brakmark. I kan se, alle de sorte der, det er ligesom den natur, der ikke er omfattet af nogen særlig beskyttelse her i Danmark. Det er den almindelige natur, kan vi kalde den. Hvis vi kigger på den grønne natur, det er den natur, som er omfattet af,
af et EU-direktiv, der hedder Habitatdirektivet. Det er altså der, hvor vi har nogle særlige forpligtelser i forhold til at beskytte den natur. Som I kan se, så fylder den natur ikke ret meget langs vores randzoner. Faktisk ganske lidt. Hvorimod at de her enge, hvor vi har noget græsning og måske har haft noget gødskning og noget omlægning, fylder rigtig meget. Så man kan sige, det er sådan, som naturen i dag udfolder sig i vores randzoner. Og hvis vi ikke rigtig gør noget, enten det, der har været business as usual, som i de randzoner, der har ligget, jamen, så er det jo lidt det billede, vi nok får igen. Vi får ikke mere af den sårbare natur. Vi får nok de her kulturenge. Og så må jeg sige, hvorfor? Hvad er det, der karakteriserer de her typer, vi har så meget af? Jamen, det er faktisk, at det alle sammen er plantesamfund, der er knyttet til de næringsrige og til de tørre levesteder. Jeg har sat nogle billeder ind her. Hvis I kigger billedet øverst til venstre. Jeg ved ikke, om der er sådan en lille pointer på. Er der det? Ja, der. Det er sådan en... et højstavt samfund, det er, jeg tror det er noget mjødeurt der her, så er der nogle høje græsser. Det er det, vi ser langs rigtig mange vandløb i dag. Det er sådan noget, der står meter højt, og så ligger der et lille vandløb dernede, og så står de her meter høje urter. Og det er ikke særlig spændende, det er ikke særlig artsrigt. Så har jeg også sat et billede ind af en sumpet bræmme. Sådan noget ser I de steder, hvor det så er lidt mere vådt. Det er, her er det så sød græs. Og det fylder, kan man sige, steder, hvor der er højere grundvandstand. Men det er ikke det, der er det typiske langs de fleste af vores vandløb. Så har jeg sat sådan nogle små delikate ting ind her, som er noget af det sjældne, noget af den natur, som vi er forpligtet på at beskytte, og som vi faktisk også, hvis man sådan spørger rundt, faktisk et eller andet sted alle sammen godt vil have lidt mere af. Fordi den er fin, den er artrig, og det er noget, vi bliver glade af. Vi bliver glade af at se på de her blomstrende planter, og det piger os på en eller anden måde at se noget, der er så fint og anderledes end det, vi normalt ser. Og det er... billeder fra et rig her, det her, hvor jeg også kan se, der er en del mos. Men som jeg sagde lige før, de plantesamfund, som vi har rigtig meget af langs bræmmerne i dag, det er altså dem, der findes her, som er tilknyttet meget næringsrige forhold. De ligger højt heroppe på denne her figur, og samtidig ligger de lavt nede på denne figur, og det er, fordi det er relativt, hvad kan man sige, det er samfund, som lever under tørre forhold. De der Ellenberg N og Ellenberg F, det er egentlig en tysk botaniker, som har udviklet de her indikatorværdier, kalder man dem. Det er et mål for, i hvor høj grad planterne er tilpasset eller kan lide næringsrige forhold eller fugtige kontra tørre forhold. Så man kan sige, det fortæller noget om samfundets præference. Hvis vi kigger på nogle af de tre typer, i hvert fald de første to, som er omfattet af habitatdirektivet, rigkærene her og hængesækken, det er billedet her, det er rigkæret, jamen så fylder de ikke ret meget, som jeg viste før. Og det er faktisk også nogle, hvis vi kigger på dem, så er det nogle af dem, som faktisk findes, hvor der ikke er særlig næringsrige forhold, og hvor der er meget vådt. Og det ved vi godt alle sammen, det er ikke sådan, vores randzone ser ud, så vi er ikke specielt overrasket over, at det ikke er den slags natur, vi ser derude. Men hvad kan vi så forvente, at vi får i de kommende randzoner? Nu har jeg ligesom sagt lidt, ja, vi kan nok ikke forvente, at det er de her rige her med de fine orkideer, der umiddelbart kommer. Det er nok noget andet, vi kan forvente, fordi vi ved godt, hvordan lidt det ser ud derude. Men det er klart, det der allerede er i de her 2-meter-bræmmer, det spiller selvfølgelig ind for, hvad vi får. Noget andet, der kommer til at spille en stor rolle, det er den næringsstofpulje, der er i jorden. Og også den transport, der vil være af næringsstoffer til randzonen. Det er jo sådan, at de her randzoner er jo ikke tænkt som et, hvad kan man sige, udlagt for at få mere natur. De er jo primært tænkt for at mindske, hvad kan man sige, transporten af næringsstoffer til vandmiljøet. Så det er klart, det er det, de er målrettet til. Og hele ideen med randzonerne er jo, at de skal kunne bremse noget af den partikulære fosfortransport, som kommer med jordpartiklerne ned til vandet. Så der vil selvfølgelig forventeligt ske en tilstrømning af noget fosforrigt materiale til de her randzoner, og mængden og samt størrelsen af den eksisterende næringsstofpulje i jorden spiller selvfølgelig en stor rolle for, hvilken type af plantesamfund vi kan forvente, der kommer. Derudover har jeg så skrevet en sidste ting, det er sådan noget som hydrologi og dynamik, og det var lige lidt inde på det der med, hvor fugtigt vil vi tillade os, at der fugt kan vi leve med der i de her randzoner, og det spiller en rigtig, rigtig stor rolle. Og som jeg sagde lige før, vi havde 4 udfordringer på naturen, kan I huske det?
Jeg havde 4. Den mangler plads, der er for meget næring, for lidt vand, for lidt rent vand, vel at mærke. Og så er den fragmenteret. Lige præcis det der med hydrologi og dynamik, det er jo noget med vandløbet, det er jo noget med vand, det er noget med grundvandstand, og det er noget med oversvømmelser. Og det er selvfølgelig også en debat, man kan gå ud på sigt og tage og sige, jamen, hvor meget er vi egentlig parat til at give naturen lov til at udfolde sig her. Men er man klar til at give lidt mere fri dynamik derude, jamen så er der godt og stort potentiale for, at vi kan få noget mere natur, meget mere, end hvis vi ikke tillader den hydrologi at udfolde sig. Igen har jeg sat nogle billeder ind af nogle randzoner. Igen tror jeg nok, at hvis vi kigger, så kan vi godt se, at det er nok det her, vi ser rigtig meget, og også det her, ikke? Hvorimod det her, det er sådan det, vi ikke ser så meget. Herover kan jeg så selvfølgelig fortælle, at her er langt flere arter til stede. Nu har jeg så skrevet 2 scenarier ind, og det er jo fordi, som sagt, vi har ikke rigtig nogen data, så jeg har ikke nogen rigtige eksempler, jeg kan vise jer på, hvordan det gik derude. Så nu har jeg altså tænkt nogle eksempler, og det kan godt ske, jeg tror ikke, jeg tager fejl, men det er klart, at det er tænkte eksempler, fordi vi ikke har nogen data. Mit første scenarie, det er, at vi har en randzone, vi har en tidligere dyrket og næringsrig agerjord. Hvad kommer der så inden for de første år? Hvad kan vi forvente, der kommer? Og mit bud er, at der kommer nok nogle af de her meget høje plantesamfund, de her højstavte samfund, jeg sagde 1,5-2 meter, kan de næsten blive af stor nælle, det er det samme som brændnæller, loddenduurt, vild kørvel, skvallerkål. De fylder meget, de er høje. Og vi vil også kunne få nogle græsser ind. Og jeg har sat et billede ind af sådan en typisk randzone, som jeg kunne forvente langs mange af de små vandløb, hvordan den kunne komme til at se ud. Ikke sådan umiddelbart særlig spændende. Så et andet scenarie, det er så en randzone, hvor vi har vedvarende græs, og hvor vi har næringsfattig jordbund. Det er nok noget af det, der allerede ligger der nu. Jamen, der kan vi så forvente noget mere. Der kan vi få flere arter ind. Også nogle af de arter, som vi gerne vil have, som er lidt mere specielle og sjældne, og som vi synes er lidt fine, som har flotte farver, og som tiltrækker sommerfugle og så videre, som er en lille smule anderledes, end det vi er vant til at se. Men det er klart, det her det er sådan 2, kan man sige, pæne eller yderpunkter for, hvad vi kan forvente. Det er klart, at vi kan også, hvis vi vælger det, målret, hvis vi går ind og laver en decideret pleje med henblik på at fremme naturen eller fremme den biologiske mangfoldighed i randzonen, jamen så kan vi få mere. Og det kan man jo vælge. Måske vil man vælge det nogle steder, måske vil man ikke vælge det, men det er i hvert fald en mulighed, at vi som hvad kan man sige, forvaltere kan gå ind og påvirke, hvad for en slags natur vi får. Og vi kan for eksempel bruge nogle af de ting, der ligger som muligheder i randzonen med høslet og græsning. Det kan vi faktisk bruge aktivt til at få fjernet nogle af næringsstofferne hurtigt, hvis der næringsstofferne var et problem for de artsrige plantesamfund. Hvis vi bruger det som hvad kan man sige, virkemidler til at få fjernet nogle næringsstoffer, jamen, så kan vi på sigt forvente at få flere arter ind. Så man kan sige, gå ind og bruge det aktivt. Og så, som jeg så var inde på, så igen det der med at reetablere den der naturlige hydrologi, kontakten vandløbet har med sin omgivende ådal. Den kan man også gå ind og fremme ved at hæve vandløbsbunden. Jeg vil gerne give et eksempel. Der kan I se, til venstre der løber vandløbet, der løber vandløbet pænt i terræn. Det ligger op, og her har vi altså en større mangfoldighed af arter i randzonen, end vi har her. Kan I godt se, den er mere domineret af den der hvide blomstrende, som vi også har langs alle vores vejkanter. Vild kørvel, den er over det hele. Den er også her langs vandløbet. Og det er det der med den naturlige hydrologi. Hvis vi tillader, at det bliver lidt fugtigere det hele, jamen, så får vi flere arter, fordi vi har rigtig mange arter, som er i tilbagegang, som vi ikke ser så meget, som er knyttet til de her mere fugtige habitater eller levesteder. Og der kan man så sige, at hele konflikten ligger selvfølgelig i, at vi har nogle dræn, og de dræn, de skal selvfølgelig kunne lede vand fra markerne, og hvor højt kan vi så acceptere det her vandspejl, det her vandløb. Men det er noget, man kan diskutere. Man skal i hvert fald vide, at muligheden er der. Så vil jeg lige slutte af med det sidste her, og det er omkring fremtidens randzoner. Jeg sagde lige i starten, jamen er vi modne til, er vi parate? Nej, det er vi så ikke helt i lovgivningen, i hvert fald til, at der må komme træer i de her randzoner. Men jeg vil gerne lige nævne nogle gode grunde til, at det måske er noget, man burde gå ind og genoverveje eller overveje. Det er, at især vi har rigtig mange af vores truede arter. Jeg tror, det er 65% af de rødliste arter, der er i dag. En rødliste, det er der, hvor man ligesom har opsummeret de arter, der er meget sjældne eller i tilbagegang her i Danmark. Jamen 65 af de arter er faktisk knyttet til skove. Så det er jo interessant, hvis vi kunne få noget mere skov alene. Af den grund kunne vi fremme diversiteten. Så er det også sådan, at vi har en større artsrigdom i selve vandløbet, i vandløb, eller hvor vi har skov på siderne, eller langs siderne af vandløbet. Og det vil selvfølgelig gøre rigtig meget for vores vandmiljø, også når vi måler på, om vi har målopfyldelse i vandløbene. Så er der sådan noget som vedligeholdelsesbehov, der kan
blive markant mindre, eller det kan helt forsvinde. Det er selvfølgelig også en fordel, at vi bruger rigtig mange penge på at vedligeholde vandløb i dag. Så er der en anden ting, som jeg synes ikke har ret meget plads her i debatten, og det synes jeg måske er noget af det, der er allermest spændende og allermest vigtigt. Det er, at når vandløb med træer langs siden, har man faktisk fundet ud af, at de har en større selvrensende effekt. De kan fjerne NRP, simpelthen, fordi at der er større, man kan sige, der er en anden biologi i de her vandløb, de har en anden morfologi i de her vandløb, og tilsammen bevirker det altså, at vi kan få fjernet noget N og noget P. Der er en selvrensende effekt. Og så er der en sidste ting, der omkring temperatursvingningerne. Og der vil jeg lige vise de her to. Jeg har lidt kort tid. Men det her, det er en undersøgelse, vi har lavet nogle vandløb her i Jylland, og hvor vi har haft vandløb, det løb åben, og så løb det ind i skov her. Kan I se, temperaturen den er pænt høj her ude i det åbne. Og så det øjeblik, skoven den ligesom sætter ind, jamen så falder temperaturen lige så langsomt. Og det er selvfølgelig om sommeren, hvor vi har de høje temperaturer, at vi har den største effekt. Hvorimod september, der betyder det ikke så meget. Det undrer os ikke. Det interessante er imidlertid, når vi kigger på, hvad kan den her temperatur så betyde? Jamen faktisk er det sådan, at når vi kigger på nogle af de ting, vi kigger på, for eksempel øret og døgnflue, klækning af døgnflueæg og kritiske temperaturer for øret, jamen så er det faktisk sådan, at den temperatursætning, den kan faktisk betyde noget. Og det er faktisk rigtig vigtigt. Det er rigtig vigtigt, at vi faktisk kan opnå, specielt i et klimaperspektiv, vi kan opnå en temperatursænkende effekt af de her skove langs, eller hvad kan man sige, træer langs vores vandløb, fordi vi kan bedre forholdene for de her, nogle af de her, hvad kan man sige, arter, som vi faktisk kigger på og måler økologisk kvalitet med i vandløbene. Ja. Det tror jeg, det var det. Ja. Tak. Tak til Annette. Og vi går videre til Niels. Værsgo, Niels. Ja, tak. Så kan vi jo stille spørgsmål, hvad skal vi bruge alt det her natur til? Og det er vi en flok landmand i Odderbæk-området, der har overvejet. Og det start, er der en, der kan trykke på F5? Den overvejelse startede vi med i 1999, og det kommer jeg ind på lidt senere. Og det er ligesom kom ind på her indlæg. Det er sådan de erfaringer, vi har gjort os i forløbet. Og jeg kom med nogle påstande undervejs, så det er altså bygget på erfaringer, som vi har i området, og så kan I jo skyde dem ned eller tage dem med, som I har lyst til. Det er op til jer. Men det store spørgsmål, det er jo, når vi skal ud i naturen, så skal vi også ud forbi landmandens marker. Og vil landmanden overhovedet have os forbi som gående folk, eller på hest eller cykel, eller hvad folk de kommer med? Det er der mange svar på. For det er jo både ja og nej. Og det kommer meget an på den enkelte landmand, hvad holdning han har til det. Men det næste spørgsmål, vi så kan stille, det er, vil folk overhovedet ud gå på landmandens marker? Der er svaret også ja og nej. Den er ja, hvis der er anlagt en sti, og den fører til noget natur af en eller anden art, så er der masser, der gerne vil gå derude. Men den er nej, hvis stien den kun fører rundt om en hvedemark eller fra op langs med en mark fra den ene vej til den anden vej for at komme tilbage til byen eller sådan noget lignende. Jeg kommer lidt ind på det senere. Jeg sagde, at vi startede i 99 efter inspiration fra en embedsmand omkring vandpolitik og vandmiljø, og det blev starten på vores vandløbslag. Vi fik dannet. Og vi startede med at lave en masse vandløbsforbedringer i år 2000. Vi fik lavet sandfang, vi gensnoget vandløbet og en hel masse andre gode ting, alt det, der ligger ind i vandplanerne nu. Vi fik lavet en kollektiv naturplan i 2002 for 3.000 hektar stort område. Vi er i gang med et vådområde og et græsningsselskab PT også. I forbindelse med vådområdet blev vi opfordrer til folk i byen, om det kunne lade sig gøre at skabe adgang til naturen på en eller anden måde. Og det tykkede vi på og i nogle år, inden vi var moden til det, og inden vi sådan ligesom vidste, hvordan vi lige greb det an. Men nu har vi så anlagt 42 km spor. Vi er næsten færdige med et vådområde på 545 hektar, som vi forventer bliver færdige her i løbet af sommeren. Og mange af de her randzoner, vi skal udlægge, dem har vi tænkt ind i vådområdeprojektet. Vi henvendte os til kommunen for 3 år siden, vil jeg tro,
om at få lavet et vådområde. Og på det tidspunkt var man allerede, eller ret kort efter vi gik i gang, begyndte man at snakke om det her 10 meter randzoner. Og der tænkte vi sådan lidt, det går jo nok som det gik. Så vi valgte at sige, at vi tager skulpturerne ved hornet allerede i planlægningsfasen. Så vi tænker randzonerne med ind i vådområdet, der hvor det kan lade sig gøre, og tænke dem med ind i vådområdet. Det er en ganske god økonomi for bønderne i hvert fald, så der var ingen, der stridte imod. Og så for også at gøre lidt for naturen, og den ikke bare skal vokse til, ja, så har vi valgt at lave et sammenhængende græsningsselskab, som afgræsser hele dalstrøget fra stort set fra udløb, eller fra hvor den springer ud, og så til hvor den løber ud i Skjern-Å-systemet. Så når der bliver snakket om, det kunne være en idé at plante træer langs med et vandløb, så har jeg det sådan lidt, ja, nu har vi faktisk også ryddet nogle træer nogle steder, fordi vi vil gerne danne nogle åbne strækninger. Når man kører over et vandløb, så er det dejligt at kan se et engareal. Så det skal bare plante sådan helt vildt og uhemmet. Vi huserer imellem Vejle og Herning her i den røde cirkel, og det område, vi afstrømmer vand fra, det er sådan cirka den cirkel, jeg tegner ind her, og så har vi Øjebæksystemet, og det løber så ud til Skjern Å heroppe. Og det er inden for det område, vi også har lavet vores spor, som I kan se her. Vi startede ud med 8 sløjfer med parkeringspladser rundt omkring, og vores vision var, at det skulle være muligt at gå en omgang og komme tilbage til bilen igen. Og der er forskellige længder på dem, som I kan se, men vi har også valgt at sige, fordi de ville, jamen, vi har en inderrute, den her for eksempel er forbundet herovre, så kan man gå inderruten hele vejen rundt. Man kan faktisk også gå yderruten hele vejen rundt, og så har man 22 km, man kan gå. Vi har siden det her kort er lavet en ny rute hernede, så vi i dag har 42 km, som jeg nævnte. Og det er ikke inklusiv yderrute og inderrute og alt det der. Vi har så nu 5 års erfaring, og nu tager jeg lige det, jeg ville have sagt lidt senere, tager lige nu, når jeg har kort, det er let at forklare. Den røde rute herude, den er anlagt for at komme ned til Thyregod by med 1500 indbyggere, for at give dem mulighed for at komme ud i naturen. Problemet var bare, at der ingen natur er. Det er udelukkende landbrugsland, det herude er. Eller i hvert fald hovedsageligt landbrugsland. Der er ingen, der bruger den. De går på vejen rundt og tager en anden vej tilbage. Der er stort set ingen, der bruger den. Så den har vi nedlagt. Blandt andet også, fordi den er dyr i vedligehold. Fordi vi har jo anlagt 3 meter græs rundt omkring som spor, som vi slår 5-6 gange, 7 gange om året. Og når så landmanden han får slået græs på hans marker lige ved siden af, og vi har lige slået græs, og så leger de maskinstationen til at køre gylde ud, så kan entreprenøren der jo ikke se, hvad der er spor og hvad der er græsmark. Så sporene får jo engang gylde, og vi laver sgu ikke andet slå græs. Så den er valgt fra. Nu kører jeg lige lidt for hurtigt. Kan jeg ikke køre baglæns her igen? Der, ja. Den blå rute er lagt om, fordi der er lavet et vådområdeprojekt, så den er lagt mere ud i vådområdet, og den røde rute heroppe også er lagt om, eller fjernet helt. Så er der lavet en ny forbindelsesrute, som ligesom forbinder dem, så man stadigvæk kan gå yderrute og inderrute. Men det er simpelthen praktiske erfaringer, som man gør, at vi har lavet det om. Hvis vi sådan skal starte ved, hvordan starter vi egentlig op? Vi starter jo selvfølgelig med at tage rundt, da vi har fået ideen til det, at tage rundt til landmændene, og tog en dialog, en snak om, vi kunne godt tænke os at lave et stisystem rundt i sognet eller rundt i området, og om de havde en idé, om de kunne være medspillere. Og det var der faktisk rigtig mange, der var positive. Og vi havde ligesom den indstilling, at vi skulle ikke komme med noget, der var tegnet på forhånd, fordi så har folk lidt med at sætte paraderne op. Jeg ser selv i byrådet i Vejle Kommune og i Miljøudvalget, og har tit hørt, hvordan embedsmænd de banker panden imod, når de kommer ud til folk. Så den skulle vi ligesom undgå, den version af den. Og så skulle det være frivilligt at deltage. Og en af de ting, der gik igen rundt omkring, de ville ingenting have tinglyst på deres jord. Så ville de godt være med. Vi tilbød dem en kompensation for tabt indtjening på den dyrkbare jord, som svarer til, hvad de kunne tjene, hvis de dyrkede korn i marken. Og så skulle de ingen bøvl have med det. Det er sådan, at vi står for alt praktisk arbejde med det fra vandløbslagets side. Og så var der en ting, der gik igen. Det var ingen løshunde. Og vi lovede dem, at hvis det blev et problem, så måtte de træde ud af det med det samme. Vi har masser af skilte sat op som advarer mod løshunde. Og vi har også sagt det til en par stykker, som er kommet og synes, det er der ingen problem med. Hun går lige her ved siden af.
Men signalværdien over for andre, der kommer med hund, den er jo forfærdelig. Og vores allerstørste ulempe og problem i området, det har været vores egen formand, som bor lige midt i et stiområde, og hans egen skov går vi igennem, og han har to små hunde, som han går tur med. Han har haft forfærdeligt svært ved at forstå, at han skal have de her hunde i snor i hans egen skov. Men det har vi sgu tvunget ham til, simpelthen af hensyn til alle de andre, der kommer i skoven, og vi har faktisk ingen problemer haft med det. Og så har der været så mange undskyldninger undervejs for dem, som ligesom var nej-sigerne. Og en typisk en, der gik igen, det var det, at min jæger ikke var med til, kunne de sige, allerførste gang, vi snakkede med dem. Man kunne undre sig over, hvordan pokker jægerne kunne vide, at vi har planer om at lave et spor. Men nu har vi haft det her kørende i 5 år, og de penge, vi søgte hjem i første omgang, de løb ud her per nytår. Og vi har haft ca. 15.000 besøgende om året, og det skønner vi ud for de antal foldere, der bliver udleveret. Så vi synes egentlig selv, at vi har haft et rigtig, rigtig god succes. Og alle lodsejere har forlænget deres gamle aftale til en ny 10-årig aftale. Første aftale var 5 år, nu vil vi lave en ny 10-årig aftale. Stadigvæk uden tinglysninger, og hvis det giver problemer, så kan de springe ud. Så må vi håbe på, at det ikke kommer. Den model, vi har her, den er ikke ønskværdig på den måde, at man ligesom har en tidsbegrænset periode, så skal man ud og finde penge igen. Og det er svært, når man er en gruppe ildsjæle, når man er en NGO'er, kan man sige. Hvorimod, hvis det er kommunen, der går ind og laver det, så har man mulighed for ligesom at gå ud og købe jorden og købe adgang en gang for alle. Og når jeg snakker med folk, der har lavet stier rundt omkring, hvor kommunen har været involveret, så synes jeg, at de løsninger, de er altså bedre. Så er der altså kun vedligehold, man snakker om fremadrettet. Det her, det har jeg jo allerede fortalt om, så det er jo ingen sag at komme videre nu. Vi har også ved omlægningen af sporene trukket dem ind i vores randzoner. Jeg nævnte, at vi også har lavet et græsningsselskab, og simpelthen lavet det på den måde, at hvis, der hvor vi har 10 meter randzoner, så har vi flyttet en indhegning 8 meter ud fra randzonen, eller 8 meter ud fra vandløbet, og så de sidste 2 meter ud mod marken, det er så sporene. Og på den måde kan vi afgræsse hele engarealet, uden at komme ind i indhegningerne. Der kan være nogle steder, hvor vi krydser, hvor der lige er nogle lover i, så når man langt de fleste steder, der går vi så udenfor. Så det samlede areal, vi har lagt ud, det er 10 meter, hvor så sporene de ligger de 2 yderste meter. Der er 31 landmænd med i projektet, som lægger jord til. Og det er lavt, som passer dem og slår dem. Vi har en mand, som en af bestyrelsesmedlemmer, som kører rundt og slår sporene og har en motorsav med og fælder en træ, hvis der er en træ, der er væltet ud over, og så laver vi så nogle arbejdsdage en gang imellem, hvor vi sådan ligesom laver en større indsats, og en gang imellem leger vi en klipningsmaskine til at klippe grene af hegn og sådan noget, når de kommer for langt ud. Og vi kører rundt med en motorcykel i sådan en firehjulet crosser med en buskrydder en gang om året og slår rundt omkring stolper og sådan noget. Og så gør vi det. Vi kører med en traktor og en 2 meter brakpusser og slår græsset. Embedsmændene i Vejle Kommune, de siger, og det tror jeg på, når de siger det, i hvert fald når de siger dem også, vi har de bedste stier i Danmark. De er bedre end deres, de er bedre end Naturstyrelsen, fordi de har en bredde, så man kan gå ved siden af hinanden og snakke med hinanden, frem for at gå gåsegang efter hinanden. Så det må I godt tænke over, når I anlægger stier. Det tror jeg har en stor værdi. Jeg har aldrig tænkt over det, inden de sagde det. Så den fremtidige finansiering har vi haft rigtig svært ved nu. Det var faktisk meget lettere at starte op med at finde pengene til sporene, fordi der var sgu penge nok at tage dengang. Det er blevet andre tider. Så vi har lavet en model, vi har lavet en partnerskabsaftale med Vejle Kommune, hvor de skyder penge i det. Og så laver vi en aftale med Grundejerforeningen i Vesterlund By, som er en lille lokalsamfund, og de har en sommerhusområde med omkring 100 sommerhus, og der er de også med ind og betale til det, og så skyder vi selv penge i det for at bygge vandløbslag. Og så får vi kabalen til at gå op på den måde. Og de går både på marker og skovveje og markveje og offentlige veje. Og offentlige veje, det kan både være grusveje og asfalt, men det er meget lidt på asfalt, det er hovedsageligt grusveje, hvis det er offentlige veje. Så har vi gjort lidt ud af det også, når folk skal ud og gå. Det skal bare være sådan en vandretur, så vi har sat borde og bænke op steder, hvor der er noget dejlig natur eller en god sted at sidde. Vi har ingen skraldespand. Det er en er skilt sat op hist og pist rundt omkring, at man tager selv det med tilbage, man har taget med ud. Det har ingen problem været de første 5 år. Vi har også plantet frugttræer, hvor der er borde og bænke, eller parkeringspladser, eller hvor sporet går ud over åbne marker, så er der plantet en frugttræ, og det er forskellige frugttræer for hver 50 meter. Det kunne være borde og bænke, som vi så før. Det kan også være sådan en bænk, som vi ser her, som sidder op på toppen, eller står op på toppen af et overdrev,
Og så kigger man ellers ud over engen og ud over markerne. Det er jo altid dejligt at se og nyde solen sådan der. Vi har også kigget lidt på, hvad har vi haft af kulturhistorie i området. Og her for eksempel en gammel stenkiste, som var faldet sammen. Den har vi søgt penge hjem til at få etableret igen, så den er frisk og ny. Og den er der lidt historie omkring. Det er sådan, at Grundtvig boede 6 år af hans unge år i Thyregod Præstegård. Og præsten i Thyregod prædikede henholdsvis i Vesterkirke og i Thyregod Kirke. Og fra præstegården til Vesterkirke, der var der en kirkesti. Og kirkestien gik over den her stenkistebro her. Så der har Grundtvig reddet sammen med pastoren, når de skulle til søndagsgudstjeneste. Det synes vi jo, der var en ret god historie at få med. Vi har etableret parkeringspladser rundt omkring i forbindelse med veje, hvor det kan lade sig gøre at sætte bilen. Og så har vi lavet sådan nogle infostandere. Det her billede er så gammel, så den er taget lige da den er sat op, så der er ingen information hængt på den endnu. Men altså, der er kort over ruterne, der er nyhedsbrev, som vi laver og sender ud til vores medlemmer, og alt sådan, hvad der lige rører sig af ting og sager, vi har gang i, som vi så skyder på der. Og så har vi folderkasser, som sidder rundt omkring også i forbindelse med ruterne, hvor man kan tage fat. Vi har også med frivillig arbejdskraft fået bygget sådan en udstilling om madpakkehus. Og indsamling fra borgerforeninger og banker og hvem der ellers har støttet os. Inde i huset, der har vi, I kan se en vindue, når I kigger ind ad døren. Inden for en vindue, der er der en montre, hvor vi har en hel masse flinteredskaber udstillet, som vi har fået af en nabo. Og de er samlet på marken lige udenfor, midt i lysningen, som I kan se her lige nedenfor. Så har vi lavet en ny udstilling her for nogle få uger siden, hvor vi illustrerer udviklingen i landbruget de sidste 100 år, hvor der er billeder, der illustrerer, hvad kunne en kal på landet høste, da man høstede med le, og hvad man selv binder, og i dag med majetærsker for eksempel, og lige sådan, når man skulle pløje og så. Og den udvikling, som ligesom beskriver, hvad der skete igennem landbruget igennem mange år, og så er der lagt en hel masse billeder ind af landbruget undervejs. Her i dag og i går har vi lige kørt sporene op og lavet langrensløjper på 4 af ruterne, så det er muligt at komme ud og nyde sneen og det gode vejr. Og det sidste billede, det er også arrangementer, vi laver. Det der, det er sporenes dag, hvor vi så for eksempel har lavet en tur, der hed i sporet af Grundtvig, og så gik vi så på hans kirkesti og har en guide med til at fortælle om den historie. Og sådan har vi lavet flere andre forskelligheder. Yes. Ja, tak til Niels. Og så er det lejlighed til at stille spørgsmål. Jeg er sikker på, at der er nogen, der må have noget, de ønsker for op. Klart. Pia Christensen, jeg er lidt nysgerrig med det græsningsselskab, I har på 180 hektar. Hvor har I dyr fra, og hvem passer dem? Vi har en del landmænd i området, både som har malkekøer og som har fede kvæg. Og dem har vi ligesom entreret med. Og for eksempel en af landmændene havde, med fedekvæg, han brugte stort set hele hans eget areal til afgræsning af de her dyr. Han er kommet ud og afgræst de her engarealer på et større område, og så bruger han bare sin egen marker til korn i stedet for. Og der er så en par mælkeproducenter, som er inde over også. Men det er et problem at finde de her, og vi gruer op for den dag, men altså, vi håber på, at vi kan finde nogen, der passer det. Og aftalen er, at det er dem, som har dyrene, der selv må lave aftaler med de enkelte landmænd. Men det er indhegnet på kryds og tværs af skel og det hele. Altså, det går fra vej til vej, eller fra vandløb til vandløb. Og der er ingen afgrænsning, eller ingen indhegning langs med vandløbet. Altså, dyrene kan faktisk gå på tværs, hvis de vil. Betingelsen er bare, at man ikke træder randzonerne, eller træder brinkerne ned. Men nu har vi jo lavet et helt nyt vådområde, og alle vandløb, eller i hvert fald næsten alle vandløb, der ligger de med vandspejl helt op i vandoverfladen, eller helt op i kanten af marken. Og lige snart det regner, så løber de faktisk over, så der er jo næsten ingen brinker at træde ned. Så det glæder vi os meget til at se, hvordan det kommer til at gå. Men ellers så har man gjort det tidligere, at man indhegner på langs med vandløbet ved at sætte en tråd i zigzag fra side til side, så dyrene kan gå ud af græsset der hele vejen ud til vandløbet, men de kan ikke komme på tværs. Og det regner vi med at gøre, hvis der er 2 lodsejere, en på hver side. Ja, flere spørgsmål? Jeg hedder Henrik Bak. Hvis der er jagt i området, hvordan gør I opmærksom på det? Og et andet spørgsmål. De skilte, I har sat op, kunne I ikke, når I uploader kongresbilaget på hjemmesiden, måske tage et billede af det, og så lukke det med op? Vi går lidt og overvejer det samme med os. Og vi har så et andet problem, som jeg kan forstå, I ikke har.
omkring affaldsdumping. Vi har ved vores arealer kæmpe problemer med affald, der bliver smidt olietrumler, der bliver trillet ud om natten, og de har slippet numrene af, og halalslagtede får, og cykelstativer, knallerstativer, haveredskaber, husholdningsaffald, byggeaffald osv. Men det kunne glædeligt ikke have haft en oplevelse, men det med jagten, og så det med det skilt der, det kunne godt tænke mig at høre de kommentarer. Jeg skal lige høre, hvad er det for et skilt, du tænker på? Du sagde, at du skilte op med, at man smider ikke med tingene her, og man tager tingene med og sådan noget. Fordi der findes faktisk ikke, vi har været rundt og kigge lidt, om der kunne findes nogle skilte, som på en pæn og ordentlig måde fortæller folk, hvordan man opfører sig. Det kunne egentlig være godt at få en eller anden standard for det, og måske kunne blive inspireret af, hvad I har gjort. Jeg er selv inspireret af en vandretur over i Gribskov, hvor man over, hedder det Gribskov, over ved Nødebo. Så går man ned til en eller anden sø, og det er Arsø, eller hvad pokker her den, det kan jeg ikke huske. Hvad hedder den? Yes. Der er en stor bålplads, som kommunen har anlagt, og der står der på nogle messingskilte, at det er folks eget ansvar at holde ryddet op, og de skal selv tage deres ting med, og det må ikke kraves ned, fordi reven er bare kravet op, og så bliver spredt i naturen, og hvis det bliver overtrådt, så lukker vi pladsen. Faktisk det samme, vi har lavet. Vi har bare lavet det på en ganske almindelig stykke af fire. Det er lamineret, og så er den sat op på vores infostandard, du så, og i madpakkerhuset. Det er det eneste sted, vi har det. Så det er som end det eneste. Altså, vi har bare skrevet, at folk skal tage det med tilbage igen. Og så har du et spørgsmål mere. Ja. Det er jo jagten, ja. Det største område, der er en jagtselskab, som har et kæmpestort område, de går igennem med jagt. Og der er en af medarbejderne, der arbejder på en smedefabrik, og han har fået laserskæret sådan en rigtig fin skilt, hvor der står jagt i skoven på sådan en metalplade. Og så har de på vores, de stolper, vi bruger til pile og sådan noget, der er der så bare lige sat en krog på, hvor de lige hænger sådan en på. Og det hænger de op ved alle indfaldsveje og områder, som man kan se, der er jagt i skoven. Og så er det egentlig det, vi gør ud af det. Alt det materiale, vi bruger, det er efter spor i landskabet konceptet, og vores stier også at finde på deres hjemmeside. Ja, og hvis man kan fatte sig lidt i korthed, så har vi tid til enkelt spørgsmål. Værsgo. Ja, det er Ole Aarhus. Jeg kunne høre, at Grundtvig havde redt dig i sin tid, men jeg så ingen hastespor på dine billeder. Er det, fordi I ikke vil have det? Er det, fordi det ikke egner sig til det? Og hvis ikke I vil have det, hvad er så årsagen? Vi har valgt at sige, at i forbindelse med de enkelte spor, der er det de enkelte lodsejere, der selv må træffe aftale med dem, der gerne vil ud og ride. Så vi har ingen kollektiv aftale med, om ridende trafik, kan vi sige. Men der er enkelte spor, hvor det rides. Og jeg har ingen aftale igennem min skov, men jeg kan se, at der ligger hestelort, så der er også nogen, der tror, at der er en aftale der, kan se, men det er aldrig noget, vi nogensinde har haft problemer med. Ja, vi kan se madpakkerhuset, som I så billedet af, det ligger 2 kilometer fra byen, og den bruger man jo meget at gå ud til med skoler og børnehaver med de små klasser, og så lege i skoven og spise i madpakke og sådan noget. Og der har vi været ude for en gang, de har bygget en rigtig stor vold af grene, som lå lige midt på stien. Og de er nok fået travlt at skulle hjem til næste time for at stille mig, vil jeg næsten tro lærerne, de har sagt, at den skulle ryge op igen. Det er faktisk det eneste, jeg har flyttet i den tid, vi har haft det der. Ellers har det ingenting været, og det vil jeg kalde piece of cake. Ja, nu har der ikke været nogen spørgsmål til Anette, jeg synes, det er egentlig lidt synd, så jeg sad lige med et enkelt lille et her, jeg vil tillade mig at slutte af med. For det er jo rigtigt, som hun siger, randzoner er jo ikke lagt ud for naturens skyld, den er lagt ud for at fjerne nogle næringsstoffer, i hvert fald som udgangspunkt. Savner du lidt, at man tænker måske mere natur og biodiversitet ind i randzonerne, og at nogle af de regler, der måske er, hørte jeg dig sige, de er faktisk lidt af en bremse for den naturudvikling, man kunne ønske, når vi nu øjensynligt skal have dem alligevel, indtil videre i hvert fald. Altså, jeg tror, jeg har det lidt sådan med det, at jeg synes, man skal passe på med at tro, man kan få det hele. Man skal være meget skarp på, hvad vil vi med de her randzoner, og hvad udlægges de for. Og så er det fint nok, at man kan få noget ved siden af, men man skal bare ikke stikke hinanden blå i øjnene og tro, man kan få det hele. Det synes jeg, det er det, der lidt har præget den måde, man har diskuteret det på, at så bliver det lige pludselig som om, at randzonerne blev lagt ud for naturen i randzoner, men det er faktisk ikke det, der var deres oprindelige, man kan sige, mening med dem, og det er nemlig rigtigt. Når det så er sagt, så synes jeg så også, at hvis man har, man kan sige, vi har rigtig mange mennesker har lyst til at få rigtig meget mere natur, det er også det, du går redde for, Niels, og det synes jeg faktisk, altså der, hvor der er noget at kigge på, det er der, folk gerne vil være. Så jeg synes, hvis vi kan få begge dele nogle steder, så er det rigtig, rigtig godt. Og der kunne jeg godt tænke mig, at man mere målrettet forsøgte
og finde ud af, hvor kan vi få begge dele, og i givet fald, hvordan skal vi gøre, og hvor skal de så udlægges henne, og kan vi ikke udnytte lidt der, hvor vi har natur i forvejen, så gør lidt mere ud af randzoner end de områder, for der er også større sandsynlighed, at vi måske så hurtigere får noget mere natur. Så jeg tænker lidt, en lidt mere intelligent planlægning af de her randzoner, synes jeg vil være rigtig, rigtig god. Men jeg glæder mig da rigtig meget over jeres projekt, Niels, fordi det er jo lige præcis det. Så får du adgang, så kommer du ud og ser, hvad der er derude, og så kan man kan sige på sigt også mærke, om der er den opbakning blandt befolkningen til ligesom at få noget mere. Også blandt landmændene, tit og ofte vil de jo rigtig gerne. Det er jo bare tit og ofte det der med, at man skal vide, hvad er det, man kan få, og hvor stort og besværligt er det i virkeligheden. Og det kan være ganske små tiltag, der i virkeligheden skal til for at gøre det meget, meget bedre. Det som vi ligesom slår på i vores Øjebæk Vandløbslag, det er, vi er ikke tilhængere af randzonerne. Vi ville meget hellere have haft en intelligent naturplan, hvor man har gået ud og kigget på, hvad er behovet i de enkelte områder, og så fundet en meget mere konkret løsning for de enkelte områder. Så gå derfor pokker ud og købe noget landbrugsareal ud, og så lave det til noget permanent natur. Så lave os få noget større sammenhængende naturområde, og så lave os dyrke noget landbrug der, hvor det er godt at dyrke landbrug. Så der er plads til alt, fordi der er ingen tvivl om, at vi som landmænd vil gerne ud og se naturen, vi vil gerne ud og gå i naturen, og vi elsker naturen. Og befolkningen vil gerne ud og gå i naturen, men jeg tror aldrig, at randzonerne bliver den natur, de vil ud og gå i. Så jeg synes, at det er kommet rigtig an. Men det var det, der endte med jo. Tak skal du have, Niels. Og nu er vi gået 3 minutter over tiden, og det er helt og holdt min skyld på grund af mit sidste spørgsmål. Jeg vil gerne takke jer for spørgsmålet, og tak de to indlægsholdere for 2 spændende indlæg. Vi slutter lige af med at give dem hånd. Randzoner. Hvad er en randzone? Jamen, forvaltningsmæssigt er randzonen jo en afgrænsning fra vandløb, en sø, en større sø, en 10 meter bred zone. Det er en randzone. Og sådan rent biologisk, så vi bruger ikke rigtig termen randzone, men det er sådan en økotom, altså mellem 2 forskellige typer af levesteder, hvor der som regel, eller vil kunne være rigtig mange arter, som har artsrigere. Der har været så meget diskussion om randzoner egentlig. Ja. Ikke? Jo. Eller, du taler meget om de gode ting med randzoner, hvor landmanden, der sad ved siden af dig, han var ikke tilhænger. Hvad tænker Nej, du om det? Nej, men der tror jeg nok, at det er nok også udtryk for, at jeg er lidt pragmatisk. Altså nu er randzonen besluttet, og så har jeg det lidt sådan, jamen så må vi også fokusere på, hvad den faktisk kan, og hvad vi faktisk kan forvente af den. Og der er jo faktisk rigtig mange gode ting med randzonerne. Det jeg så synes, der er ærgerligt, når det så er sagt, det er, at vi ikke forsøger mere målrettet at indhente noget viden omkring, hvad vi kan forvente at få ud af de her randzoner, eller hvad vi kan få ud af de her randzoner. Fordi man kan godt være utilfreds et langt stykke af vejen og sige, jamen de virker ikke, eller vi får ikke noget for pengene, eller hvad er det nu, vi overhovedet får. Og der har jeg det sådan, jeg kan rigtig godt lide, at man faktisk søger målrettet at indsamle noget viden, så man faktisk ved, hvad man får. Fordi det er jo ligesom viden, der bagefter kan gøre os i stand til at sige, var det en god idé, eller var det en mindre god idé. Ja, du sagde, at der mangler noget data. Du talte hypotetisk. Ja, det var det, jeg godt kunne tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig, at man forsøgte ligesom at lave en opfølgning på, hvad vi så egentlig får ud af de her randzoner. Både når det handler om at fjerne næringsstoffer, det er jo primært, eller det er jo derfor, at de bliver udlagt, det er jo for at fjerne nogle næringsstoffer. Og så sekundært, jamen får vi noget natur? Hvad er det for noget natur, vi så får derude i randzonerne? Fordi hvis man ikke forsøger at målrette og indsamle den viden, jamen så mener jeg faktisk ikke, at vi bliver særlig meget klogere inden for det område. Det bliver vi ikke klogere. Vi taler om randzoner som ubrudte korridorer. Ja. Hvordan skal det forstås? Jamen, sådan som det er nu, så har vi jo 2 meter bræmmer langs vandløbene. Det er sådan set de korridorer, vi har i landsløbet. Hun taler frygtelig højt ud der. Ja. Ubrudte korridorer, ja. Ja, vi har ubrudte korridorer langs vandløbene. Det er de her 2 meter bræmmer. Så har vi dem, så kan man sige, også op ved vores veje. De bliver smallere og smallere. Det er jo rigtig værdifuldt at have noget sammenhængende natur, eller mulighed for sammenhængende natur, fordi det kan lette spredningen af arter mellem nogle af de værdifulde levesteder. Så det synes jeg er jo rigtig værdifuldt. Det der så er,
som kan være det problematiske, kan du sige, ikke? Og det er jo også lidt det, vi diskuterede derinde, ikke? Det er, jamen, hvordan skal den så se ud? Skal det være meter høje urter? Skal det være træer? Eller skal det være græssede arealer? Og det er jo så lidt det, hvad er det, vi gerne vil med den her ubrudte, hvad kan man sige, korridor. Og det er selvfølgelig klart, hvis du har et areal, hvor du har græsning, jamen så er det jo nogle andre arter måske. Når jeg så taler om som spredningskorridor, så virker det måske ikke som spredningskorridor for de arter, vi virkelig gerne vil have spredt. Så der er en masse, altså der er en masse usikkerhedsmoment, der er en masse ting, der gør, at vi måske ikke, altså vi måske i højere grad skal snakke om, hvad vi vil med de konkrete randzoner, de enkelte, eller de konkrete steder, ikke? Fordi vi kan ikke få det hele for det hele. Altså vi kan ikke få alt, alle steder. Ikke? Så nogle steder kan det være vigtige korridorer for spredning af vigtige arter eller sjældne arter. Andre steder, der er det måske primært deres evne til at fjerne næringsstoffer, der er centralt. Og et tredje sted, der kan måske være, at vi har mulighed for at hæve grundvandstanden og få en egentlig unik vandløb Ådal i samspil med en vandløb og Ådal, som vi ikke har særlig mange steder i Danmark, og som kan give rigtig meget natur. Hvad kan man sige, værdi. Så der er mange muligheder. Der er mange muligheder, og det er også derfor, jeg så gerne vil have, at vi har noget mere målrettet omkring det her med de randzoner. Det er ikke bare noget, vi ligger ud alle steder på samme måde, uden at følge op på, hvad der sker, og uden at have en eller anden hvad kan man sige, mere konkret plan de enkelte steder for, hvad er det, vi gerne vil her? Hvad er det primære, hvad er det største problem her? Er det næringsstofferne, eller er det, vi gerne vil have noget mere natur? Eller er der et potentiale for at få noget mere natur? Er det det, jamen, så er det måske virkelig det, vi skal sætte allermest på. Mm. Hvad tror du? Hvordan tænker du, hvad jeg tror? Altså, hvad er det bedste potentiale? Eller, hvordan jamen, man som sige, det er nu, så hvis man ikke gør noget, hvis man lader vandløbene ligge dybt under terræn, og man bare lader det være, så det vil få allermest af, det er den trivielle almindelige natur, vi har rigtig meget af i forvejen. Det kræver noget særligt at få den fine, sjældne, mere sjældne natur igen. Det kræver, at vi har færre næringsstoffer, vi får mere rent vand. De her områder. Og det kan vi gøre målrettet. Vi kan jo godt, som jeg også nævnte derinde, vi kan jo godt målrettet gå efter at få fjernet nogle næringsstoffer fra de her jorder. Igen har vi ikke ret meget viden om, hvor lang tid det tager, hvor meget vi kan fjerne, hvordan du skal lave din høstlet og så videre. Igen vil vi rigtig gerne have noget viden. Vi har faktisk ansøgt et projekt om det på Aarhus Universitet for netop at få den viden, så man kan gøre det her en lille smule mere, hvad kan man sige, målrettet, fremadrettet med, hvordan man nu planlægger de her randzoner. Vi fik desværre ikke projektet, men man kan sige, det er jo sådan en slags viden, jeg synes, der kunne gøre. Vi har ikke meget plads i Danmark, og vi vil så gerne så meget med den plads, vi har. Så synes jeg bare, det allerbedste er, det er at få den viden, der gør, at vi gør det allerbedste. Og så snakker du lidt om træer. Ja. Hvad er det træerne, de kan? Det er ikke plantning af træer, jeg tænker. Jeg tænker, at træerne skal have lov til at komme af sig selv. Det er ikke sådan, det er ikke, jeg tænker ikke de der korridorer træer, hvor vi går ud og planter målrettet rød eller over det hele, eller pil, eller hvad det nu er. Jeg tænker, at det skal have lov at komme af sig selv. Jamen det træerne kan, det er, at de kan jo give en masse mere til vandløbet. De kan også give en masse i randzonerne. Det er bare ikke den natur, vi er vant til, og det er ikke den natur, som folk sådan umiddelbart tænker, de gerne vil have. Fordi vi har i Danmark det der guldalder, tror jeg, den der idé om guldaldermaleriet med de åbne vidder og de store ådale, hvor det støder mange, også Niels Clemmensen, som derinde sagde, jamen de har brugt en masse krudt på at faktisk få fjernet noget af alt det her trævækst langs vandløbene. Men altså, trævækst kan give rigtig meget, både i vandløbet og i randzonen, når vi taler om arter, og så kan det jo faktisk også, der er en selvrensende effekt. I de vandløb, der viser undersøgelser, hvor vi har træer langs vandløben, der har vi et potentiale for NRP-fjernelse i selve vandløbet, som er større end der, hvor vi ikke har træer. Og man kan sige, at det skal vi jo ikke underkende betydningen af det. Og du talte lidt om, i forhold til klima også. Mm. Ja, det er en anden ting. Ja, men det er jo, at træerne de kan jo give en meget... De undersøgelser, vi har lavet, vi har kigget på sådan et større antal vandløb i Midtjylland, hvor vi har set, at der er en effekt af træerne alene på vandtemperaturen og på udsvingene i vandtemperaturen om sommeren. Og de kan faktisk sænke temperaturen så meget, det faktum, at der er skygge, at det gør vilkårene bedre for ørret og også for døgnfluer og andre vandinsekter. Det er skyggen, der gør det. Så det er simpelthen, skyggen bevirker, at temperaturudsvingene og temperaturen simpelthen ikke bliver så høj i vandet, og det er rigtig godt for vores, de arter, der kræver lidt koldere vand. Og når vi ser et klimaændring perspektiv, hvor vi får varmere sommer, jamen, så er det måske faktisk rigtig, rigtig vigtigt også at tænke det element ind. Og også af den grund ikke være så afvisende over for at skulle have noget trævegetation langs de her vandløb. Ja. Du siger, at vi mangler viden, og vi mangler erfaringer. Hvad er det for nogle erfaringer, vi har gjort os nu? Jamen, vi har ikke gjort så meget erfaring. Altså, vi ved lidt om... jeg ved ikke, hvad vi har gjort erfaring med bræmmer nu, eller med randzoner nu. Altså, vi har
Vi har det, vi ved fra, fra vores undersøgelser, eller nogle undersøgelser, der er lavet på vores universitet, og også fra udenlandske undersøgelser, det er, at randzoner kan opfange P. Og det er rigtig værdifuldt, fordi vi har et problem med P i vores søer og vores vandmiljø generelt. Så det er jo rigtig vigtigt. Når vi snakker natur, ved vi bare ikke helt så meget. Og når vi snakker P, er der også stadigvæk en masse usikkerhedsmomenter, ting, som vi ikke ved. Men altså, det er jo ikke med hovedet under arm, vi har udlagt de her randzoner. Der, altså, der er jo et vidensgrundlag, som man har brugt til at lægge dem ud med. Og som jeg siger, det er jo ikke, de er jo lagt ud for, i forhold til næringsstofferne, og er et virkemiddel, der virker også i forhold til det. Men kan du forstå, hvorfor han så, Niels Klemmensen, han var lidt imod randzonerne? Jamen, jeg tror, det er meget det der med, at altså, som jeg hørte ham lidt, så var han... Så sagde han, at han synes, det havde været bedre målrettet lavet en naturplan, og så have naturen der, hvor vi gerne vil have naturen, og så have landbruget der, hvor vi gerne vil have landbruget. Han synes, det virkede lidt dumt bare at lægge dem ud alle steder. Jeg kan godt følge ham et stykke af vejen. Vi skal være meget skarpe på at diskutere, hvordan vi vil med vores land, og hvor vi har plads til natur, hvor meget natur vil vi have plads til, for det er en prioritering. Hvor meget landbrug vil vi have plads til, og så få det placeret mest hensigtsmæssigt. Men det er sådan, når vi kigger på land, når vi kigger på vand, så kan man sige, så er randzonerne det, de kan jo noget i forhold til nogle næringsstoffer, og det er jo fordi, vi også har, man kan sige, nogle mål, der retter sig mod vandmiljøet, at vi skal have nedbragt vores udvaskning eller vores transport af næringsstoffer i vandløbet. Ja. For du sagde faktisk, at naturen mangler plads. Naturen mangler plads, det er en af de største udfordringer. Naturen mangler plads. Men om man så vælger at lægge det som randzone langs vandløb, eller man vælger at udvide, eller at lægge dem ud, hvor vi i forhånd har måske potentiale for at få noget meget bedre natur end i mange randzoner, jamen så er det måske der, man så skulle lægge det ud. Det er der en diskussion, ikke også? Vi har nu, som vi har det, der har vi jo nogle Natura 2000-områder. Det er nogle områder, der ligger, hvad man siger, som en del af habitatdirektivet. Altså man kunne også vælge at sige, at vi går efter at have vores naturområder der, hvor vi har størst potentiale for at få mest værdifuld natur. Og så ville det jo se anderledes ud. Så ville det jo ikke være langs vandløbene, fordi rigtig meget af den natur, vi har langs vandløbene, er jo pænt almindelig. Og vil formentlig også blive sådan fremadrettet, hvis vi ikke er meget målrettet, og måske alligevel. Ikke også? Så vil jeg spørge dig til sidst her. Sådan en plantekongres som i dag, hvad kan vi bruge det til? Altså, jeg synes jo altid, det er værdifuldt, når folk mødes og taler om ting. Jeg synes jo også i den her randzone-debat, der måske har været lidt for lidt... jeg ved det ikke. Altså, det er i hvert fald en god idé at høre hinandens synspunkter og finde ud af, hvad ved vi, og hvad ved vi ikke, og hvad skal vi måske vide noget mere om, og på den måde have en dialog omkring de her ting. Jeg tror det er rigtig, rigtig, rigtig hensigtsmæssigt. Fordi, er der nogen, der siger det? Hvad siger du? Ja, fordi vi er jo alle sammen en del af vores land, og vil alle sammen gerne måske have noget at skulle have sagt. Og det synes jeg, det er rigtig vigtigt, at man så har sådan et forum her, hvor man faktisk kan sige, hvad man tænker. Vise, hvad man ved.